tyk, mand. De der idioter, de har fandme der klippet noget gren af en gang. Øj, mand. Skal vi lade være? Det er sjovt, det her. Det er fandme så døvt, man kan rige til Hamborgen her uden at få tak i røven. Du skulle fandme have lov til selv at save ned. Mig? Ja, det var dig, der havde det lort her, skal saves ned. Må du kan ikke bruge noget af det, der var derinde. Må du bare tage den der fandt. Du kan ikke bare sætte til. Vi tager en helt eftermiddag her. Kan du gå op og hente lidt? Nej, prøv at... Ryk i. Jeg trækker lidt op imod gården lidt. Ikke ret meget. Nej, nej. Bare lige lidt smule. Sådan, ja. Og nu falder den her. Skal du brække den af? Nej, så flækker han her. Tilbage! Tosk.